Holy shit! Hvad er det? Spawner bare et sted, hvor der ligger så mange lig, at det er helt... Ah, der er en til, der spawner. Okay, kom over ved militæret. Jeg slår op i hjelmen. Du er så åbner. Trap, så er det godt gået. Holy shit, der er mange lig her. Men jeg tror, man kan se. Ah, nej til! Ah! Vi skal have hævn. Ej, sk... Vi er våben et eller andet. Dem, some of a bitch. Ja, vi har en wooden stick. Det er, hvis I er heldig, og I sidder fast i et edderkoppenet, så kan I godt klare dem, fordi så kan man ikke skyde. Der er en player her, Asbjørn. Kill him! Run! Okay, kill him! Run! Han er efter mig! Okay, godt. Altså, fordi han ikke er efter mig. Asbjørn, når du har mistet ham, så mødes vi hen ved byen, okay? Jeg skulle ikke have taget det jagtsæt på. Det var den eneste grund til, at han gik efter mig. Åh, kære, der er en, der er nemlig i. Der er nogen, der taler. Okay, Ashman, jeg foreslår, at vi går tilbage til skibet og ser, om de stadig er der. Og hvis de er, så er vi fucked. Så ja, mener jeg, så... Åh... Ja, Ashman, har du ikke set, at jeg er Tom Cruise? Ja. Fuck this shit, I'm out. Men er det en player? Ah shit, der er en player, der skyder på mig. Oh, beep. Gem dig, et eller andet. Ja, jeg gemmer mig bare over på den anden side af skibet. Han har sådan... Åh, jeg er blevet skudt. Jeg bliver ved med at dræbe. Okay, Emo. Jeg har fundet en eller anden, der hedder Blockhead. Hey, Rasmus! Nej, Asbjørn! Hey, Asbjørn, vent! Stop! Asbjørn! Asbjørn! Asbjørn, kom ud derfra! Asbjørn! Oh my god. Asbjørn! Asbjørn! Nej, jeg døde også. What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? Asbjørn! Jeg overlever! Asbjørn! Asbjørn, har du set noget sjovt? Der er nogle letters, der går op af. Burde det være. Der kom lige to. Og så ned, der er også en der. Oh god, der var en sti. Har du fået noget bandage eller bare et eller andet? Nå, jeg er Asbjørn forresten, pas på zombierne. Okay, hvad fik du ud af det der? Han er... Hvad kan man bruge den til? Man skal vaske den. Altså, det kan man bruge den. Så en er sådan nødt til at hoppe ombord. Og her er noget mere på. Jamen, du skal bare vaske den der rank, så kan du bruge den til at vaske. Prøv at klikke på den. Asbjørn, vandet er den? Okay. Ah! Var det dig, der skubbede mig, Asbjørn? Lige ned mod alle zombierne. Jeg har vasket. Oh shit, der er slime. Hvor blodet gamle.